på. Og så bare prøve at gå op og spise og sådan noget. Ja, nu får jeg også lige at se, om den overhovedet kommer til derover. Så bare vent til, når jeg slipper den ind mod dine boller, når du står hele vejen dernede. Altså, lige der. Lige der, hvor jeg peger. Jeg kan se, man den sidder helt op i røven af ham. Fuck, det må da gøre næsmarkere. Så bare vent til, når jeg kaster den i nødderne på dig. Du skal syge bolden, når du. Nå, er du klar til flere nødslag? Så, nu er det Sandhedens team. Den her skal i bollerne på ham der. Lige der. Dernede. Kan se ham. Er vi klar dernede? Okay, her kommer den! Undskyld, fordi det gør så næs. Undskyld, det er noget, I ikke skal prøve det. Det forsikrer vi jer om. Fuck, man, hans boller må da være helt gul og blå. Er du okay, makker? Og det her, det var slutningen på den her sæson. Nej, der kommer lige lidt mere senere. Se videre. Der kommer også en vintersession. Version, mener jeg. Men indtil videre, så skal man lige have lidt hvile. Jeg skal også nok lave en video om food battle. Med 2 drenge, altså danske drenge, der er food battle. Så hvis vi kan foreslå noget, så synes jeg, det er her fedt. Vi lever for det gør næs. Ja. Vi har valget mellem en donut, en banan, eller en... Hvad skal vi sige den sidste er? Slå hinanden i pækken så hårdt vi kan, imens den ene er en trompe over. Det kan man sgu da ikke spise. Vi skal have en food battle. Is. Is. Det kan jeg sgu da godt forstå, for det er slag i bollerne. Gå ned og hente noget. Nej, jeg må ikke. Fuck. Så får du... du stadig. Ja. Shifter! Det er til at gøre næst for evigt. Tro mig, det skal I ikke prøve derhjemme. I får så ondt i bollerne. Jeg har også prøvet det her tidligere i dag. Men Mine boller,